hvordan ser min svigersøn ud? Jo, han er sikkert forbandet lært ud. I skulle nemt kende ham igen, ha? Han har også et andet navn. Et andet navn? Hvad hedder han da? Jaha, han kalder sig Montanus, hvilket skal være det samme som Erasmus på latin. Bestille ender, gør mennesker til dyr og dejne til harer.